Nå. Tak. Op med armen. Ikke op med armen. Godt kameraet. Og når det kører med. Det er bare i år. Ej, den er fed, den her! Kommer til at græde, ikke? Så var der lige en hård bremsning. Det kunne godt have været længere. Men der mangler noget loop, hvor man hænger på hovedet. Så kunne den altså være federe. Så Charles, er du ked af det? Jeg er røvked af det. Du skal ikke pege. Nej. Jeg ser meget ked ud af det ude på røret. Det var... Hold da op. Hold kæft, det går stærkt. Sindssygt var en god, mand. Ja, men jeg kunne godt savne noget, hvor man bare kører på hovedet lidt. Skal vi tage en tur mere? Det er bare sent.